Hallo og velkommen til. Der er simpelthen kommet nye ugentlige challenges. Som ikke hedder ugentlige challenges mere, men de hedder Boogie Down denne gang. Fordi man skal under danse og sådan nogle forskellige ting. Sådan noget musiktema. Ja, det ved jeg ikke hvorfor. Det predicted jeg lidt sådan nogle uger tilbage, at den ville komme. Det tænker jeg bare den ville. Men I kan se her. Jeg har klaret dem. Men jeg er ikke klaret præcis. Så der kan vi lige gøre sådan her. Joink. Så får vi dem. Mange af dem, det er det samme. Så dem nåede jeg simpelthen ikke. Jeg nåede først lige at blive færdig med de normale. Fordi vi gik ikke så meget efter dem, som vi plejede. Men alligevel. Ja, yeah. Det er også bare de originale, der tæller, føler jeg. Fordi de andre, det er bare lidt det samme. Men først, der spiller jeg lige meget kort med Billy. Hun har ikke spillet Fortnite længe. Så hun ville lige spille lidt, men hun... ja, så efter at få spillet, så gad hun ikke mere alligevel. Fordi hun havde et Fortnite, sagde hun. I don't know. Hun er mærkelig, men hun er sgu sød nok alligevel. Og så spiller jeg med Nufi lidt i duo, så joinede Saki, og så smuttede Nufi lidt efter, så sådan det er forskelligt. Men I får nogle clips af det hele. Yes. Kodekørende ind i itemshoppen, abonner gerne og like også gerne videoen, hvis I ikke har gjort det. Kan vi få 400 likes, så I sørme nice. Det rimede faktisk. Ja. Lad os komme til videoen. Okay, altså, jeg havde lidt glemt, at motellet var en ting indtil jeg... Altså, det er ikke sådan, man husker på samme måde. Jamen det ved jeg sgu ikke, det er lidt uheldigt. Jeg kan ikke huske, at jeg spiller Fortnite. Det er også uheldigt. Våben. En trap. Super. Jeg skal lige danse her. Jeg synes også, jeg har ret dårlig FPS, men jeg har 144. Nej, det burde være fint. Ej, fuck, det føles helt forkert spillet. Altså, ja, jeg har ikke noget våben. Ja, ja. Så må du lade være med at prøve at komme ind i min kasse det her. Det er også bare sådan. Ah, nice. Jeg rammer mig selv, for han bygger mig af. Det er selvfølgelig uheldigt. Push! Keeper. Okay, nevermind. Okay. Ja. Hello, tjære. Ui! Jeg fik en sniper. Fuck mig. Jeg fik Google Bombs. Oh, nice. Han ramte ikke så godt ham, det er okay. Han er død. Der er to keys derinde, what? Det er listen, det er lidt nice. Hun har ramlet. Jeg blev sniped efter. Okay. Ui, så kan man komme med sådan helt op. Og for Polar. Og Lighty. Ham 40 her. Nå. Nice. Lad mig få jer lemme med sniper. Lige der. Vent, ja. Tove sønder. Tove sønder. Han smidt kommer. Ja, jeg ser. Ikke match til det her. Han er cracked. Han danser. Han er... Han er knocked. Det var ikke engang hans ven. Hvad det ikke? Oh, shit. Lapper. Oh, fuck. Den rammer igennem der også. Selvfølgelig ikke lige tænkt over. Wait, den rammer også her. Jeg er fucked up nu. Jeg er ikke match. Jeg har ingen match. Jeg gemmer mig i en busk. Jeg har ingen match. Hilder lige. Jeg longfærd. Okay. Oh. Jeg sad i en busk og healer, det gik ikke fint i mig. Der er ingen mats. Du har brug for longfærd i hvert fald til at komme med. Ja. Sabber det. Smile din af mats, ja. Ja, Gucci. Kommer han til at dække for to nu egentlig? Det er, ja. Fuck, det er dumt det her. Det er slet ikke lige tænkt over. Okay. Bandage. Jeg har to styks, og jeg har bandage imens. Åh, oh, shit. Hej! Vi skal skynde os til bål. Skynde os til mig med. Skynde os til bandage. Jeg popper nok lige det her bål ud i skoven. Ja. Jeg blev snakket bag. Så står der en fucking bag fra mig. Oh my god, jeg fik chok. Ja, super. Oversize piano, hvor fanden er det en? Det ved jeg godt. Gør det? Ja. Travel 100 meters while dancing, what the fuck? Ja. Så er det bare i gang. Ja. Hvad er den hurtigste? Ingen idé, jeg bruger den her, det kan jeg bedst lide musikken til. Hvad for en bounce? Billy Bounce. Billy Bob. Billy Bounce.
går vi lige hurtigt, ikke? Okay? Jo. Jeg tror alle sammen har samme fart, ellers så ville det være lidt okay. Måske den der, hvor man eller hvad den hedder, den Drum der. Major. Man... Jeg tror man er hurtig ved den, ja. Oh, vi klarer den lige. Nå, klarede vi den? Jeg mangler. Nå, det gør vi da. Vi klarer den lige præcis. What the fuck? Ja. Jeg finder tæller stadig meget ud siden, hvis der var 50. Ja, den 52, er sådan for mig derude siden. Okay. Det der er irriterende er, at den ikke kan finde ud af at tælle på samme tid. Det er det, hvor lige den. 88. 5, 92. Er der mange, der lander på noget? Ja, der er nogen derfor. Jeg lander bare direkte på den. Ja, det gør jeg ikke. Der er lige 200, der lander her. Så jeg håber ikke, du dør hende. Oh, nej, der er en for mig. Nej, oh, nej, jeg dør ikke. Der er en for mig. Dan, de dør. Dan, ja, de dør, du skal, men Dan, jeg dør. Dan, Dan kønne faktisk dræber nogen. Ja, hvad fanden er det for noget? Det kommer der aldrig nogensinde til at ske. Helt over i den østlige del deroppe, er det ikke også en statue der med en... med sådan en på. En flagermus. Føler jeg, at det var en kant, fordi jeg nejede ham der. For han landte sådan en statue. Kønne, du skal smadre den der. Undskyld. Men han landte ved siden af den der, men altså... Når man prøver at være sød i det her spil, så går det altid ud over en. Ja. Jo, der er også en flagermus-statue heroppe, jeg vidste det. I knew it! Hvorhen? Lige her. Nå, og hvor jeg var? Ja. Jeg tror, hun må have et andet, der gør. Altså, jeg tror, det er sådan en statue til det der secret skin, der nu kommer i den her sæson. Du tror så meget på det. Ja. Det gør jeg. I'm a believer. Du er faktisk meget religiøs lige på det punkt. Ja. Du er en believer. Men det er faktisk. Helt ind til hjertet. Det er faktisk dit kald. Ja, man skal høre Justin Bieber synge Baby, så tænker jeg, ej, det er mig, han synger det der til. Så bliver jeg sådan helt... Og det tror jeg faktisk, det er. Jamen, det tror jeg med også. Wait a minute! Ja, jeg bare hoppet herned. Hvorfor har jeg en suppress scar nu? Er den tilbage? Hvad? Det må vi så være. Jeg er airstrike! Høj, din... Okay. Åh, oh, han har ramt 99! Got him! I will have him! I will have him. Nice. Hvorfor har jeg... Er de tilbage? Det er da ikke læst i passenåsene. Så jeg forstår stadig ikke, hvordan... Der er nogen i mækken. Okay. Jeg forstår stadig ikke, hvordan... Der er nogen i mækken nu. Der er nogen i mækken. Hvorfor du skyder for mig, de skal ikke glemme mig. Vi smadrer bare mækken. Jeg er død. Jeg fløj, jeg skyder for mig på afstand. Jeg havde 1 HP. Det er fandme ærgerligt, Kjell. Det var det. Jeg har fundet lidt fra syre nu. Er du klar? Ja. Yeah. Det andet var nok pænere, men nu prøver vi det. Destroy no dancing signs. Den tager jeg partiesses på. Og så skal vi danse i en brute i different matches. Jeg tror, jeg kunne også scrolle mit map ud, kunne... Hvordan er vi henne? Vi skal... No stop... No dancing signs, hvor er det henne? Ja, det har jeg ingen idé om. Kunne? Ja, ingen idé. Det er en 57. Med min... Det var ikke ham der. Åh, oh, fuck. Nej, det var ikke ham. Han er snart. Men han er 57 hvid. Han er bag dig. Det er ikke ham. Okay, super. Det var ham der. Det var ham. Ja. Det er simpelthen uheldigt. Okay, der er så lidt bedre boost til den, til klaveret. Ja, men det var derfor, jeg ikke gjorde det før. Jamen, det var det. Det kunne jeg næsten regne ud. Så lige ved klaveret, som vil give mening, man skal danse på, det skal man ikke danse på. Jamen, det er jo også med musik at gøre i forvejen, kan man sige. Jeg spiller lige musik her, Nufi. Den er her. Ej, det bliver en banger, det der. Når jeg skal, du har alt for meget fun, jeg skal lige danse. Åh, fedt! Okay. Jeg fik først den der, dengang jeg gik ud af bruten. Med besøgten. Det er en ret stor update i dag, som de bare sagde var cosmetic, men den var for stor til at være en cosmetic, så... Ja, det kan godt være, at den er skal for det. Det var mærkeligt, sådan et våben, som... Ja, folk her nu. Der er rigtig mange, der godt kan lide det. Ja, det kan... Ramme 51. De har wall... Okay, nej, slet ikke fulgt med, boys. Næh, hvad er de wallet? Combat! Ja, combat er væk, drum shotgun er væk. Proximity launcher. Nej! Så giver det da god mening af. Proxen, Nufi!
Proximity! Det er næsten det værste. Lige her. Jeg kan være rigtig irriterende. Jeg tror ikke, han kommer til, at jeg kan lide mig. Han stopper derinde. Dem der. Yes. Hvad er sådan en her? Oh yeah! Han er du. Jeg tror ikke, han er tilfreds. Så vi dog, for heller ikke noget skjold. Jeg ramte ikke nok en. Sådan, sådan. Kassen i. Han nok en mere. Ej, der er lyd. Oh, no. Han er... Okay. Han er nu. Jeg ved ikke, om der er et hold mere. Det er der. Healing til holdet. Det er nice. Det er en, der elsker holdet. Det er en. Kan det ikke blive noget af? Hey! Kønne, der bare en løde væk fra holdet. Ja, ja. Kender ham. Wow. Ja, ja. Wow. Så... Kan se skiltet. Hvad er det, I tester? Vi tester, hvad der er bedst. Den blå. Tester, hvad der er bedst. Eller den nye, der er blevet buffet. Altså, jeg vil... Tror, blå skog, altså AR. Den tror jeg, ja, den tror jeg er bedst. Ja, 100%. Men jeg tror, jeg er bedst med begge to. Sådan lige umiddelbart. Ja, okay. Åh! Jeg skyder dem. Jeg skyder på hende, jeg ikke ramt. Ej, okay. Der er en, der løber. Jeg er død. Jeg holder mere. Jeg lavede en jeg flækkede en fuldstændig, og så blev jeg tildet lige. Det gjorde jeg da. EC40. Er der en, der kan holde hånden på mig? Der er 10 sekunder. Der er 7 sekunder. Der er simpelthen 5. Der er 0. Der er brød. Peter! Jeg tænkte, du sagde sådan noget, hvis jeg kom ind i voksen. Kønne! Ved du hvad? Hvis du bare råfter dig på holdet, det er ordentligt, ikke? What? Hvad er livet den dag i dag? Ja, det er jo heldigt. Hvis jeg ikke kan finde ud af at ramme oh det der. What? Hvad fanden? Jeg tror, jeg skal danse. Ej, det er simpelthen umiddeligt. Og der kommer roserne. De er lidt langt nede. Okay, skal vi selv søge sokken, eller skal vi tage dem med? Vi skal finde nogle boys. Okay. Er det Big Shield? Nice. Han prøver han launchede simpelthen, okay. Han er ikke med skjold, han er ikke med skjold. Lander han op i træet eller bag i træet? Lidt bag i træet. Okay. Oh shit. Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Men vi fik ham. You are getting in. Det er. Og det er ikke altid den smarteste løsning, men det er den sjoveste løsning. Jeg kan lide det. Fordi jeg kan ikke lukke her på mig. Fuck, Matt. Nok en. Jeg havde et HP, så der kan jeg ikke gøre noget. Er det her kanten, der går og prøver at blokke mig? Kunne du hack off? Jeg prøver at hang... Den der. Tempo på. Ja, det tror jeg. Tempo på. Jeg tror, det er den hurtigste. Jeg prøver at komme imellem jer. Ja, han skal lande på, han skal. Ja, det kan han. Kan han safe med PD-axis. Så går modstrøm. Hænder med det her. Det var heller ikke rigtig en hård. Nej, det er det faktisk ikke. Det kunne være noget... Skal bruge en tiltet? Okay. Mærke 2 herovre. Nice. Okay, kom an med shotgun her. Okay, super. Satan. Kom på et board med shotgun. Han er indenfor. Han ramte ikke engang for skjold. Oh, han ramte laseren. Okay, jeg er 1 HP. Okay, han er... Ui, ja. I det. Du skal bare indes. Ja, det ved jeg godt. Der var lige 1 sekund. Holde. Ja, det er rigtigt. Men nu er det ham holdkammeraten, der lige racer dig. Det er faktisk også ui. Og det er minis. Ja, boys. Ja, sgu også det. Så kan jeg prøve det her. Hov. Ja.
Det kunne jeg godt få lov til. Super! Jeg er længere. Det er for... What? Ja, det er helt for Paradise, det der. Nee. What? Jeg er ikke mere skørt. Jeg har en trap. Jeg fik... Jeg fik en med en trap, som det ikke var min. Oh my god, han går bare igennem en by. Ja, yeah, det er ikke. Jeg hørte ikke, han kastede en af de der shockwaves. Jeg går overhovedet ikke hørt ned. Nope, okay, jeg ikke match. Du kan shockwave op til det der. Ja. Nå, this is the one, kill. Yes. Hvad har vi brug for? Vi har brug for en række gode game. Det har vi i hvert fald. Der har vi fundet, der er hornet bussen, men der er en hornet. Det kan være starten på det rigtig godt game. Det kan det faktisk. Der er... Jeg kan ikke se mig. Bare bliv ved med at fortælle dig selv det. Ja, det er på zipline. Ja, det er på zipline. Jeg kan skyde på dem, så kan du backstab dem, hvis det er. Ja, altså det er om det her skilt. Er det smadret? Det er det ikke. Jeg tager lige hurtigt skilt. Ja, han er ramt to gange på skjold. Okay. Og hoppet af. Okay. Jeg fik det sidste skilt. Han er ikke mere skjold, rødhed. Han ramte den ene. Nice. Rødhed er ikke mere skjold. Der er ingen mats. Rødhed er nok. Nice. Giv mig dine mats. Han er løset. Han død. Nice. En snu rev. Shotgun og sniper. For satan da. Hvor er der en, der bygger sig ind mod Rift? Og der er... Op. Han rammer 150. Han har 1 HP. Han er nok. Let's go. Og I kommer ind i Riften, mens han er nok. Nej, det gør han ikke. Åh, okay. Jeg laver lige 10 play. Som den snu rev havde gjort. Ja, det er klart, det er et snu rev play, jeg er i gang med. Prøv at okay, det er det. Det er det. Der er en, der er det. Play, der. Der er en mere, der lander. Der må... Og netop. Der fik jeg lidt snu rev play. Men det var ikke, det var ikke særlig godt. Ikke? Okay, oh. Der er nogen nede nord. Du har 1 HP. Ja. Åh, okay, vi nakker. Okay, super. Not snu. Da. Jeg tager en godt. Han er ramt 160. Jamen, han er nok. Jeg kan ikke ramme på mit. Der var tre, altså. Hvem er det, der står der? Også en mæk. Super. Oh, no, no, no. Vi launche. Jeg har ikke noget lort der. Ja, ja. Hvor er en, der lander lige bag? Han er død, han er død, han er død, han er død. Han er ramt med en... Han er ramt. Han er løbet. Han er nok ham, ja. Og sæt ham. Og der. Ja. Fik du ham? Din snu rev blev kratty med outplay den cybertrap. Ej, det er uheldigt, når det sker. Jeg tror måske ham den anden her. Jeg lander på mig igen. Prøv lige en spray, fik du mig. Ram ham med mere. Men jeg drak ham der fodboldspillere. Og den anden. Nice. Og to tilbage. Er de cybertraps? Nice. Nope. Eller ingen her? Nej. Er boogie bombs? Det var ikke det her. Okay, han var der. Super pumps! Den ene trap. Okay, ham er jeg nok også træt. Det så ikke kønt ud, men han var trap. Han er trap, han er. Oi. Ej, det er lidt voldsomt med 14 traps, umiddelbart. Jeg har flere. Jeg har flere her, ikke? Ej, det er det grimmeste trap, jeg har nogensinde fået i mit liv. Okay, rolig. Ej, ja. Jeg har jo klart en heal op også. Åbenbart, det vidste jeg ikke engang. Ej, så er det skørt. Han har 180 i hovedet. Og en AR. Nice. Ja, bus. Hvor fanden sad den anden henne? Okay, han er gået hen, sidder dernede. Ej, det er uheldt. Wait, der er kommet en respawn man. Hvad satan? Ja, det er jo meget fint faktisk. Det er nyt og spændende. Ja, hvis du så ovenpå den, så kan zombierne vel ikke rigtig ramme. Jo, det bliver kaster kan. Ja, det... Du får lidt selskab, når man racer, det er spændende. Det er mange. Og du bliver sikkert... Ja, jeg bliver skubbet ned. Ja. Det var sådan, hvor så kommer jeg her med min pistol. Og...
Yay! Yeehaw! Så er den klar. Ja, han er low. Han er nok. Nice. Den er et OB. Nice. Smadrer lige de her trap. Det er min. Og din? Oh, okay, så skal jeg ikke gøre det. Det går, det går lidt ud. Okay, super. Han ud. Nå, så er der to tilbage. Egentlig sådan en julelys. Havde du pik? Ja, ja. Ja, det er... Der er god dekoration over den. Ja, det er det. Og er hun skybaser? Okay. Oh. Jeg har fundet de to sidste. Det er så fedt, okay, hvor? Det er så fedt, okay. Ja. Hvad? Hvad fanden? Okay. Hvor er det? Hvorfor har man ikke nogen plan? Ja, det tænker jeg også lidt. Hvad? Ej, så var vores guybase lidt bedre sidst, synes jeg alligevel. Ja, det er da også af med en uvisselt forsøg. Hvor fanden? Ja, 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 det... Jeg er forvirret. Jeg ved ikke, hvad fanden I tænker. Det er nogle gamere. Ja, det er en klasse game, det er det altså. Prøv at lige sådan en lama pickaxe. Hold da kæft, hvor er det nice. Det var noget.